Sam, og hjertelig velkommen til den her vlog. Lige nu der er jeg som altid, når jeg starter vlogs, på vej i lufthavnen. Ja, vi kører her på sådan en her vej. Og jeg skal til Splay Weekend, det bliver helt vildt fedt. Det er først i morgen, det starter klokken 9. Men i dag, der skal jeg være sammen med min veninde Anne, som I nok kan se i Lues videoer. Fucking grineren tøs. Og jeg skal sove hjemme med Lou i aften, altså Lou Living Louise. Ja. Så det bliver en helt vildt fed dag. Jeg skal også lige mødes med DR her. Klokken 1:30, klokken den er 12, cirka, den er ikke 12, den er foran den der. Det er fordi vi har, man har jo lige sat uret frem eller tilbage eller whatever. Klokken den er 11, så mødes det med dem 1:30, og så skal jeg mødes med Anne bagefter. Så skal vi drikke kaffe og sådan noget. Men det bliver helt vildt sjovt, så ja, jeg håber I vil følge med. Jeg er lige ankommet til Københavns Lufthavn, og nu skal jeg hen og mødes med DR. Jeg faldt i søvn i flyveren. Det er mega sjældent, jeg gør det. Jeg tror, jeg holder op på mikrofonen. Men der er rigtig, rigtig mange mennesker. Jeg vil bare lige opdatere jer. Ej, det er flot her ved Tivoli, hva'? Det er rigtig græskaragtigt. Lige nu står jeg ved Tivoli, og jeg skal vente på Katrine og Joachim. De kommer lige om lidt. Håber jeg. Jeg tror, de er lidt forsinket, men sådan er det jo med tv-mennesker. Ha! Så er vi jeg er ankommet ind i Tivoli. Jeg tror sgu, min telefon ringer, faktisk. Det gør den også. Skal jeg tage den? Godmorgen, Joachim. Nej, men jeg tror bare... Nå, det er min søster. Hej, Julie. Jeg er inde i Tivoli. Ja, Julie, jeg er i København. Du glemmer det hver gang. Ja, det er jeg sgu da i morges. Hej, hej. For helvede. Det var lige min søster. Nå, og nu skal vi op i ballongyngerne. Du skal spille allerede nu, at du godt kan lide ballongyngerne. Jeg elsker ballongyngerne. Jeg er tosset med ballongyngerne. Nu er der faktisk lige gået lidt længere tid. Vi er faktisk på Spækhuset nu. Og der er lige kommet en Papa og en Delba og en Hoffe og en Anne. Så nu skal jeg lige tage på topladning. Det var faktisk lige det. Ja, yeah, nothing new. Hvor der er lige noget her. Nu er det lige lidt senere. Vi er faktisk på vej hjem. Vi skal bare hjem og sove, fordi det bliver en mega lang dag i morgen. Jeg sætter lige her. Jeg ved ikke, om I kan se mig, men jeg skal lige pakke min computer ned i tasken. Hej. Good morning. Hej, Nuni. Hej. Filmede jeg overhovedet ved dig i går? Nej. Ja, det er rigtig nok. Men lige nu der sidder vi i toget på vej ind til Fiolstræde, hvor det afholdes. 44. Hvor det... scheisse. Hvor det afholdes. Og det bliver ikke rigtig, tror, håber vi. Vi har været tidligt op alle sammen. Og jeg kan ikke have øjenvipper på, fordi jeg har fået briller. Jeg er klar over, hvor nederen det er. Har du ikke haft det? Struggle. Nej. Jeg synes, det er grimt. Hvad det hedder? Nu er vi kommet. Ej, jeg kan godt lide dem her. Hej. Det er A. Hej. Ja, det er. Vi er samme højde. Jeg har bare ikke, han har bare høje sko på i dag. Jeg har meget høje sko på i dag. Prøv at se. Ja, haha. Ej, det er godt det her. SPLAY. Og hvad med dig? Ja, det går da også pisse godt. Det kunne gå meget bedre. Og du kan være design tøj. Ja, det skal jeg lige lukke. Hey, det er bare gå ind over. Det kan jeg sgu. Vi kan det ikke, Glenn? Ja, det her, det er... Ja, den er mega pæn. Ja, det ser nice. Nuni! Så jeg her sidder nogle faggots. Den største af dem alle. Vi skal lave tætid sammen med mig, Arme. Det bliver så godt. Det skal vi da. Tætid er for bøsse. Amin. Det er fandme for faggot. Du skal ikke slå det. You ask us from time to time, like, not small tips or whatever. And I'm glad to help them. Tell them what we think of the content they make and how they can improve if they want to. And if they ask us, obviously. I think we're always getting there. Nu er vi kommet ind i tøsehalvet, hvilket jeg bliver så længe, fordi der er sumobrød. Og det bliver mega fedt, men der er sådan noget tøse... Ballonger og neglelakker og sådan noget, og jeg er lidt boy-ish, så. Men der står en masse mennesker herhenne, og har det grineren, så det er fedt. Og der kommer vist en masse også snart. Så det bliver sjovt, det er bedre bare til at komme super ud af mig. Det her, det er... Hvad så? Hvad så?
gør det, at vi lige tager sådan en... Altid hører, hvad Adrian siger. 25 minutter, hvor I kan tumle lidt, hygge lidt. Og så 4:30, der mødes vi igen. Ja, jeg tror nok hjem, så... Jamen, det er så okay. Okay. Bare okay. Ja. Hej, hej. Hos mig, Chrissy. Nej, gå nu, Albert. Du er så lækker. Du skal ikke tage min mærker. Vi skal gå ind og abonnere på Oddmåls. De fortjener det. Jeg stemte faktisk på jer til Guldtuben. Er det rigtigt? Jeg var selv nomineret i den kategori. Kan du sætte DJ'en i gang? Yes. Kan du stemme? Det ser fucking ulækkert ud. Lige nu der sidder vi her og laver absolut ingenting. Prøv at se, hvordan jeg tjener 15. Og man kan da se, at han holder mig i hånden. Jeg skal tage billedet før, at jeg måtte få det. På min, jeg har lavet også et med. Og jeg har ikke fået dem endnu. Har du ikke? Nej. Må jeg se? Nej. Hvad er det? Vi skal være stille. Du vil gerne snakke med dem, hvis så går det andet sted hen, så man kan høre. Vi får skille ud nu. Det er... Vinduerne. Det var ikke med vilje. Jeg har haft blivet tur. Ja. Er det blivet tur? Ja. Det er godt, Brian. Åh, nej. Ups. Det will. Det will. Det er bedre end Bredus bror, de tvillinger. Det er rigtigt nok. Du har godt nok fået lidt skæv, hva'? Er du en lille ged? Er du en lille ged? Ej, nedtur. Så flytter du lige, da jeg skal til at gøre noget sjovt. Men det er ikke sjovt, fordi du har afsløret. Godt med kød. Det var en dyrlæns natmad. Ja. Nej, er det det? Ja. Hold da. Det var, hvis der er kød og ost og andre ekskrementer. Det er skide godt. Mange medierbjerg. Rigtig godt kan lide det, at vi ikke kan. Hej allesammen, så er det i dag. To, der er søndag. Og vi sidder her og drikker kaffe. Mig og Mads. Kaffe. Og der er fucking højt i baggrunden, fordi vi ser film. Og der er super mange mennesker herinde. Jeg mener, det der er sådan crowded. Wow, virkelig. Og vi er alle sammen meget trætte efter i går, fordi der var så mange mennesker. Vi var oppe meget sent. Og der var nogen, der tog byen og sådan noget. Selvfølgelig var det ikke mig. Men jeg gik sent klokken 2, så jeg mindes meget. Men jeg skal flyve klokken 5:30 først. Det magter jeg ikke lige. Men nu får vi en kaffe. Og vi er fresh. Fresh. Hej, Nuni. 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 Det hedder min første kanin. Nuni. Ja, det står også i min bog. Der er sådan en side med min første. Står der første kæledyr. Nuni. Du kan filme uden min tilladelse. Prøv, du er lavet til at være til film der. Du er skabt til. Jeg ved ikke, om vi har spillet længere på lort. Hvad? Det er ikke lagt. Du må ikke komme på alder. Nej. Du må ikke komme ud på nettet. Rip. Hvad så? Nej. Du mærker, du mærker. Sjov. Jo, men du kan... Hello. Hello. Hvad? Hygger du? Ja. Det var sgu godt. Ja. Hej, Signe, hvad så? Hvad skal jeg? Skal jeg sige noget? Nej, nej. Hvad er det der? Hej. Hej. Skal jo se, du får en sød måde, du siger, hvad og vi er og hvad hedder det? Vlogception? Vlogception? Nej, jeg har ikke. Jamen, de er i gang med. Nå. Der. Nå. Vi står lige her. Vi skal til at afslutte Novos vlog.